Verdensrekorden for flest kills i Fortnite er åbenbart lige blevet slået, hvilket lyder fuldstændig redonkulous. Han hedder Reed. She said master unavailable, that's literally what she just master said. Master not available to my fucking three. Og han er lige landet her i Tilted. Three paragraph. Yo, Rad, han har et kill. Ikke noget vanvittigt overhovedet. Nu har han 2. Der er 87 tilbage. Og ud af de 87, der er tilbage. Nu er der 83 tilbage. Han har dræbt 3, ser det ud til her. Ud af de 83, der er tilbage, der dræber han 47 af dem. Det virker ikke, som om det kan lade sig gøre. Jeg ved ikke lige, hvad det er, der skal ske for, at det her nogensinde kan lykkes. Men han skulle lade sig gøre det. Og få verdensrekorden, hvilket er fuldstændig ulækkert. Jeg håber, vi får at se nogle af killsene som sådan lidt mere. Nå, det er Bills, han spiller. Så det er ikke OG Zero Bills, han spiller. Alright. Griner nok. Stadigvæk pretty crazy. Så han kommer jo til at løbe ind i en hel masse squad, som er 4 mand stærk, og så soloer han dem og går bare fuldstændig... Hold kæft, det her... Jeg kan slet ikke huske, hvordan det er, det her med at build. Jeg kan bare se allerede nu, at jeg har ikke lyst til at være en del af det, fordi at... Amen. Nej, hvor er det sindssygt. Her er han faktisk nede på 22 HP. Hvilket er en ret sjov ting at tænke på, at verdensrekorden... Det her game her, som er verdensrekorden, der sidder han på 22 HP nu, og kunne faktisk lige så godt have været død. Han har stadigvæk 22 HP... 12 armor. Flækker lige ind, mens han hopper ud over. Healer op. 6 kills her. Rimelig imponerende. Han har fået taget medkittet nu. Han har også lige en plus minus en mini op at køre her, så han har lidt armor også, men stadigvæk rigtig presset. Jeg kan se, at han får en del kills bare, fordi at han er en building guard. At han simpelthen bare er naturtalent til at bygge. Det der, det er så mange kills, han får bare, fordi at han outbuilder folk. Det ville han jo ikke kunne gøre i No Bills. Big Brains, Johnny. Men det er det, jeg mener, at hvis han spillede... Han ville aldrig lave den her rekord, tror jeg, i Zero Bills. Fordi så mange af killsene kommer fra at være så god til at bygge. Det var 9 styks. Det her, det giver ikke mening. Han har fået 9 kills, okay? Hvilket er fint nok, men det her, det giver ikke mening. Det her, det giver ikke mening for mig. Der er 50 mennesker tilbage. Han dræber 41 af dem. Hvordan? Der er 50 tilbage, 51 tilbage her. Han dræber 41 af dem. Hvordan kan det lade sig gøre? Det er jo fuldstændig gagag. Så røg han på 11 kills. Kæft, det ser sindssygt ud. Jeg er glad for, at jeg ikke længere er i de her lobbyer, hvor man har lov til at bygge sådan her. Det er jo fuldstændig... Ja, jeg ville jo ikke kunne være med. Jeg kunne være lidt med dengang. Altså for et par år siden. Men nu... Jeg gætter på det her, det nærmeste er your average Fortnite player efterhånden, der bygger sådan her. Og det skal jeg kraftedeme ikke bede om. Damn, en til der. 13 styks. Og han sidder bare chiller. Han sidder chiller med sin brother på Discord. Han er ikke engang sådan... Han ved ikke engang, hvad det er, der er ved at ske. Jeg ved, hvor langt ind i videoen han sådan op der. Hey, prøv lige at vende. Jeg ved, hvornår ind i videoen han sådan op der. Prøv lige at vende, jeg kan gå efter verdensrekorden. Bro, I told you! I told you to do that! Jeg ved, om han egentlig aktivt prøver at slå den, eller om han bare hygger. Det er ikke sikkert, at han går efter det. Det var 16 styks. Hold kæft, det her byggeri er helt åndssvagt, mand. Fy for satan, det går hurtigt. Altså, jeg er svært ved at få med det her. Men her, der ryger kill nummer, hvad, 17? Bliver fuldstændig outbuildet. Laver lige window flækker. GG. Jeg tror, jeg skruer lidt op for hans dialog, når vi kommer lidt længere hen, hvor han forhåbentlig indser, at hey, jeg kan gøre det her. 19 frags nu, 33 tilbage. Se, det er det her, jeg ikke forstår. Der er 19 tilbage. Han får 50 kills. Han mangler 21. Det passer ikke. Han mangler 31. Det giver ikke... Der er 33 tilbage i lobbyen. Han dræber 31 af dem. Hvad? Herfra der er der nærmest ikke nogen, der må skyde hinanden. Det giver da ikke mening. Hvordan...
med Jellinger this one. Hvordan kan man det? Han er da også heldig, at de ikke dræber hinanden. At der er folk nok tilbage i lobbyen til det. Det kan være, det bare er squad efter squad, der kommer hen og hilser på ham. Åh, oh, bagfra. Uh-oh. Men der er no way, det her det kunne lykkes i Zero Bills. Skal jeg vide, hvad rekorden i Zero Bills er? Fordi der vil man ikke kunne bygge sig ud af alle de her vanskeligheder. For når der kommer en squad på 4, der bare jumper der, så vil du jo ikke kunne gøre det her med at gemme dig. Det er stadigvæk vanvittigt imponerende. Det er slet ikke, fordi jeg prøver at tage noget fra det. Men det er bare et vanvittigt forsvar, han har her, fordi han er så vanvittig til at bygge, og formentlig også bedre til at bygge end mange af dem, han fighter mod. Det er jo det, han, det er jo det, han outplayer dem på. At han bare i dagvis kan rende rundt ind i de her builds og bare flække folk. Det var 20. 22, undskyld. Altså, er det mig, der har misforstået et eller andet her? Nu er der 27 mennesker tilbage i lobbyen. Han har 22 kills. Så skal han jo bruge 28 for at få 50. Er det fordi, der er nogen, der er nokket, eller hvad fanden skal det betyde? Det giver ikke mening for mig, det her. Det er bare nødt til at sige. Der må jo være ligge nogen, der er nokket, eller hvad? 23 kills. Rad told me I could move there. Why do we need to move the ring camera? Damn. Lad lige jumpet af. Okay! Nice. You are being recorded. 24 frags. Åh, så er der build wars. Come there and get a plunger. Fordi sådan som jeg ser det nu, så kan han jo slet ikke nå op på 50. Der er 25 tilbage i lobbyen, han har 24 kills. Hvordan giver det mening? Og han har så selvfølgelig også lige en victory crown. Det giver mening. Psykopat. Hold kæft, hans aim er også vanvittig. Han fangede ham der hele vejen ned. Hans, det var som om hans sigtekorn bare var klistret til ham. Jeg tror vi skruer lidt op nu, fordi der sagde han det nemlig. I'm about to drop a 50 kill, bro. Det siger han selvfølgelig sådan lidt, du ved. Det går godt, jeg kommer til at dræbe 50 nu. Men... 11 hours. Men nu begynder han at indse, at han rent faktisk kan gå efter noget lidt vanvittigt her. Jeg mener, den tidligere verdensrekord kun var 45 kun. Ja, forkert sagt, men han slår den med 5. Kan det passe? Det lyder helt åndssvagt. Oh my god! Der gik der lige fuld hotel med lobbypool og butler i den der. Hold kæft, han fik bygget. Og traps. Det er faktisk noget af det, jeg savner ved at bygge. Det er det der med at bygge folk ind og så trap dem, det er fandme fedt. Det er svært. Jesus Christ. Godt, han har de minis der. Hold kæft, han er presset. 29 liv. 29 liv, mand. Prøv at se, én fejl. Altså et shotgun skud. Og så var det den verdensrekord. Men han bliver ved. Så 27 frags nu. Der er 21 tilbage i lobbyen, og en af dem må vel være ham. Så sådan, som det giver mening i mit hoved, så kommer han jo på max 47 kills her. Jeg forstår det ikke rigtigt. Men det må være, fordi der ligger en masse, der er nok, eller hvad? Men så burde de jo bare stadigvæk tælle som at være i live. Wiz, why don't you just like change the... Like, if you just edit the map a bit, you can republish it. Under like a new island tag. Repost it. Det er altså, de her build fights her, de er helt latterlige. Hold kæft, han er en presset mand. Han sidder på 27 kills, men har 29 liv. Åh! Quick flicks and big dicks! Sindssyg reaktion, han flickede bare lige over. Og så rammer han ham. 28 frags, 20 tilbage. De der edits der. Det går så hurtigt, at jeg ikke engang helt kan se, hvad fanden der foregår. Man kan ikke engang se, han editor, fordi det bare sker. Hold kæft, mand. Ej, nej. Det er sindssygt, det der. Prøv at tænke, hvis det var mig, det der. Altså, hvad skulle jeg gøre? Hvordan han bare får væggene og gulvene og loftene til sådan at morf omkring mig. Sagde han lige, han er ved at lave en million views YouTube video her. Du Tab, do you see my last three YouTube videos, bro? Ja, du skal vinde, ellers så er gameplayet ødelagt.
Det nytter ikke noget at dø. Man skal have et win. Jeg ved om verdensrekorden er vel egentlig ligeglad med, om man vinder. Hvis man dræber 51, men så dør og får en anden plads, så er man vel stadigvæk slået hans verdensrekord. Bro, what? Are you view button? No, that's like real. It's insane. I had Primp just managing me. You have who? Primp. Jesus. Hold kæft, man. Wow. 33. Like polar sky. What? Shit. This is actually about to be crazy. Ja, nu indser han det. This is actually about to be crazy. Nu indser at han rent faktisk kan gå efter det. Jeg dropper 50 bomb. Wait a second. Hold up, chat. Kæmpe han lige får lov til at chuck den af her. Well, right now we're just doing like dead. Men han må da virkelig også være heldig, at der ikke er flere, der dør i lobbyen, at de ikke dræber hinanden. Hvis der for eksempel bliver megafighter, der dør en 10-15 stykker ved Tilted, fordi der er en 5 squads, der kæmper mod hinanden, så er det jo kills, han ikke kan få. Men det sker ikke. Hold kæft, altså jeg bliver helt svimmel. Altså, hvad er hans sense på? This is like more important than FNCS Grand, so this game right here, I'm not gonna lie. Oh yeah, bro, this is a million dollar view video. Wow. You gotta leave some of the squads so they reboot. So han ved godt, han har en viral banger her. Hvor mange views har den egentlig? 269.000, det er den 27. november. Er det 3 dage siden? That last fight was so close. Åh, det glæder jeg mig til. A 50 bomb without siphon is insane. Hvad er det? Auto heal when you kill someone. Siphon. Er det noget fra Fortnite, ikke OG, men det er Fortnite, altså retail Fortnite, der kører nu? Er der noget, der hedder Siphon der i, eller hvad? This was one of the most insane Fortnite performances I've ever seen. Det er virkelig sindssygt. 50 kills while talking with his bro is crazy. Enig, han er sådan helt... Men jeg tror også, det er grunden til, at han kan gøre det. Det er faktisk, fordi han er rolig. Han sidder bare og chiller med hans bro. Det er først... Altså, nerverne begynder jo først at komme nu, hvor han sådan indser, oh my god, jeg må ikke tabe det game her. But this is unreal too, you know. Han har ikke flere subs end en stor dansk streamer, så 548. Så det er ikke, fordi han er kæmpe. Det kan være, at han bliver nu, efter han har fået verdensrekorden. Wow, they suck too. 37 kills. Se, det her, det er det, jeg ikke forstår. Nu er han lige pludselig gået overtallet. Før, der manglede han, hvad manglede han? 20 kills, men der var kun 19 tilbage i lobbyen. Nu har han lige pludselig 37 kills. Han mangler kun 13, og der er 13, eller der er 14 tilbage i lobbyen. Hvordan fungerer de tal? Er det, fordi der har været nogen knocked på et tidspunkt, som bare har bleedet out, som ikke tæller i det fulde tal? Eller hvad er det, jeg overser her? But if I kill them all, I get the fucking thing. Ja, han skal bogstaveligt talt dræbe alle, der er tilbage i lobbyen nu, for at få 50 bomb. De må ikke dræbe, der er ikke en af dem, der må skyde hinanden. Alusis, that's a console kid. He's on got knocked, I'm telling you, just leave one of the squad. Det er sindssygt. Damn. 38 kills. Dude, this is a crazy lobby, man. Oh, nice. Grab lob til ham, Bygger sig inden. Går efter chokken, men det tager for lang tid. Popper en mini i stedet. Slider ned ad bakken. Bygger lidt forsvar. Popper nummer 2 mini. 13 grabber charges tilbage. Han bygger sig op til ham i stedet for. Han kommer ned til ham. Han åbner lige et vindue. Siger hej. What's up with it? Vindues kigger. Popper ham i ansigt med shotgun. Drikker mini igen. Bliver bygget over der. Popper ham i knæene, hans kneecaps er gået af led, og han er på 40. Hvilket er fuldstændig insane. Jesus. Jeg bliver nødt til at slå op her bagefter, hvad er no-build-rekorden? 100. Hvis rekorden var 45 her, jeg kunne nemt forestille mig, at den ikke var meget mere end 30 i OG. Undskyld, ikke OG, ja, jo OG, men no-build. No-builds. Måske 35, 38. Bare fordi, når man ikke kan bygge, det er svært at forsvare sig selv. Så skal man bare være guard-like aimer, og så skal man bare pray til, at man ikke... Fordelen her, du kan bare altid bygge dig ind i en coop og forsvare reset.
Hvis der ikke er nogen builds, hvis der så kommer 5 og springer på dig på en gang, så er du død. Fordi du, jo, så kan du hoppe rundt om med 3, men hvis jeg er 5, så kan du ikke bare bygge dig selv inden. Hold kæft, det går hurtigt. Jeg bliver helt svimmel af det her, mand. Boomer ting. Wow, hvis han får lov til at poppe den her. Det gør han. Men har han overhovedet tid til det? Han skal virkelig skynde sig, for at de ikke dræber hinanden. Det er virkelig også heldigt, at de ikke dræber hinanden, nogen af dem. Så han får alle killsene. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Men han går også aggressivt efter dem. Wow. Har han overhovedet tid til at reload? Det er spørgsmålet. Wow, han bliver ramt. 65 liv, han bliver poppet der. Amen. Uff. Altså jeg vil faktisk også sige, når man ser det her, så får jeg faktisk også lidt lyst til at spille med builds. Bare fordi at det er også lidt sejt. Men jeg er bare så irriterende, når man spiller mod nogen, der er alt for gode. Hvis jeg spiller mod bots, kunne jeg godt finde på at prøve builds. Damn. Altså jeg kan næsten ikke engang se dem, han kigger på, så hurtigt gør det. Går det. Fucking coons. Holy shit. Oh my god, bro, we actually have the 50 bomb. Oh my god. 5 tilbage. Er det så en fuld squad? Ej, det er det seriøst en fuld squad, han skal kæmpe mod til sidst. Så det er ikke en 1-on-1 til sidst, det er en 1-4, eller hvad? Nej, der er 6 tilbage. Okay, så der er 5 tilbage. Selvfølgelig, så det er jo ikke en squad. Men hvor heldig skal man ikke også være, for at de ikke dræber hinanden? Altså, han er godt nok heldig, han får alle killsene. Fuck, det går hurtigt, mand. Oh my god. Oh, these guys want it, bro. Uh-oh. Jeg skulle lige så sige, om han rent faktisk går væk og resetter, men nej, han chased. Popper en mini. Det er seriøst en hel squad, der er tilbage, eller hvad? Wow. Og det ser også ud til, at de i hvert fald godt ved, hvor byggeknappen er. Ej, okay, hvad? Render han rundt i cirklen, ham der, eller hvad fanden skete der? Åh, syg Nate, så fik han lige flækket det hus. Oh my god, det går hurtigt. Ja, selvfølgelig. Men hvorfor presser de ikke ham? Ej, nu er det også en bot lobby. I er 4. Pres ham. Nemlig, gør et eller andet. Okay, og så i cover, heal up, lad din mates pres. Gå nu ind sammen. Shit, det er en bot lobby. De gør jo ingenting ved ham. Det har en fuldstændig styr på det der. Han presser dem jo. De er 4. Og alligevel så er der ham, der leverer alt presset med nades fra toppen. Hvor er det ulækkert. Ah, spørgsmålet om, han var godt nok meget langt væk ham den sidste. Der er spørgsmålet om, de er 3 måske. Og så en enkelt solo. Wow. Ja. Han er eliminated fuld nu. Hold kæft, det er sindssygt det her. Kan de ikke skyde ham ned? Jeg synes godt nok, han er højt op. Og han har en grappler. Okay, så han kan altid redde sig selv. Du kan grapple jorden på vej ned, kan du ikke det? Nice, ind i cirklen. Yeah, these fuckers better not let us swim. Nå, hvis de dør til stormen, så får han ikke killsen, eller hvad? Så tæller det ikke som hans. Jo, det gør de vel, hvis han rører dem. Hvis han laver damage på dem. Uh-oh. Så går han lige turbo mode med edit. Han tager faktisk 15 HP. Han er ude i stormen. 10 HP. Ej, nej. Hvad sker der? Ej, nej. Det er jo helt... Hvordan? Altså, hvordan? Jeg har ikke nerver til at kigge på det. 3 HP! Oh my god! No! What? No. Holy shit! Wow! Nah! Hold kæft, det var gagagt det der, man! What? Altså, jeg kunne nærmest ikke sidde i stolen. Så spændende det blev. Altså, derfra hvor han har 15 liv, ikke også? Her. Jeg ved ikke, om det er stormen, eller den anden, der han har 50 liv her. Det er fall damage. Han bliver ikke ramt, det er fall damage. Jo, han rammer ham godt nok der, han piller skjoldet af ham. Han tager fall damage. Så bliver han ramt for 13 her.
Han er rigtig heldig, at han blev ramt i fusserne eller et eller andet. Editor så ind, prøver at finish ham, rammer ham med shotgun der, bliver selv skudt efter shotgun-skuddene, strejfer hans pandehår, men rammer ham ikke. Han popper ham med shotgun. Det er fuldstændig crazy det her, det går meget, meget hurtigt. Hvor meget popper han ham for? 56. That's crazy. Så han popper ham for 56. Vender sig om med det samme for at gå ind i cirklen med grappleren. Da han grappler, der skyder han sit shotgun skud tilbage. Hvilket strejfer hans pandehår, men ikke rammer ham. Altså, der kan man snakke om marginaler. Og det rammer ikke, så han grappler ind uskat. 1v1. Ikke noget circle damage. Messer. Presset af cirklen igen. Kommer indenfor. Bag træet. Han grabber ind til ham. Kun 11 på grund af den lange distance her. Skifter. 3 HP, mand. Hvad er det? Det er fordi han også strejfer ham på vej ind i cirklen, eller hvad? Det er fuldstændig nutty. Ja, han rammer ham der. Ja, hans shotgun, han skyder ham med shotgun og skifter våben. Men så går han i cover her, han kan ikke ramme ham. Han popper op. Oh my god! Wow. Ja, men det er årets game, det her. Hold kæft, et vanvittigt game. OG Zero Bills World Record. 38 elimination. Hvad var det, jeg sagde? Sagde jeg 35, måske 38? Det føler lidt, det var det, jeg sagde. 52 elimination, hvad? Zero build season. This ain't right. This is some bullshit. Hvad er det her? Seriøst? Hvad? Er den ægte, den her? Hvad? På samme dag mere eller mindre uploader ham her så en verdensrekord med 52 kills. Hvad? Er det rigtigt? What? Nu bliver jeg meget forvirret. 70 elimination solo versus squad. Okay, jeg tror han har det lidt vildt ham her. Jeg tror han har det lidt vildt ham her. Alright, tak fordi I har set den her video. Husk at like. Vi ses i den næste. Vanvittigt.